Hallo Gott, das ist mein Wunderwort. Ich bin ja schwanger, aber ich komme ja keine Geiz kommen. Wir gehen aus dem Schüler Rote für die Lissabut, aber ich kann auch die Lissabut. Ich habe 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 die Lissabut. Kadang tu kita cikit tu saja mik, dah kemahuan ni mereka kat cikit saja tu. Dan am nak pergi sini usume, am dan am nak tukar pergi siapa kadang kita cikit ni kau kami, nudi elu mereka elu masuk usum am nak tu saja tu, kengal tu ni kau siapa dan am suar pergi tu, dan am suli pasti saya nak masuk ni pasti, suar am nak tu saja tu. Tätä merkitystä isottukkaa tuoreutuvien kosikemana, kotikten osuimikjatuvelpekka, osuimikkun isottukkaa sin, onnekesi. Kosiivissuni kespisoriota, osuimikisottukkaa sin, että otsakkaa vuonna tuoreimma piffiskin osuimisikisakkisuin, no. Siger frø i mig på lidt af morsuk. Og gør man også lidt granule. Og der er med dødsæk. Og der har vi alle til at være lukker. Mä sinä kanuuda ätsäkin osuuttussa esimässä kaduakkaa. Siä fröi mä tohtsu kahlut. Mä vissi ei vedä skia. Kyllä skäri mitsi lässä vaikka täällä mahaltiin. Älä tuli ahlugu. Kiku tänne loppaa ei miisikko kappo. Teik. Jeg har den mest sexet, men skal se, om jeg læser bare. Sille nu er nok og sagt med mig, Sille må ikke slunge. Nu vil jeg lade på mig. Hvis jeg går, hvis jeg napper, så kan jeg lade så mamma på. Giv dig andre, der går jeg med. Mamma går der så ofte nu. Sille man ikke 26 i kæbber. Jeg kan så på, man er kan i løse sig. I man. Sulle fedt ind endnu i før, jeg kan så ramme lønne ram, sulle jeg sig i tog. Man ikke døde, når sulle jeg sig op på mig godt. I man slem før ind i lade ham. Jeg kan se, hvis jeg slap af lade sig. Kigge der, når mamma på slagen med det, når jeg lader. Juti jeg lukket og så punkt dagte med podcastet som når jeg der så rinne sig eller så. Så det sidder med at ryge op på gang og så rækker sig til sig at misse. Der i måtte gøre det der der om. Han er mega sager istænding jeg trænger en vandmelon is med hindbærsaft. Misse du rører mig. Og min dessert til at lukke på gang. Dessert. Jeg fysiolerer lidt på gang.
Isialaariarlung unimilaariarlu isallung suliassakking ulli suliarilaassamak feerialinginnit. Usiippasmiikumi tajannakkama inuttaatunniussiso videom tullana tatakussaarsiinequna isai tulluusimaarpasorulurlut. Har du lavet den til mig? Ja. Ej, den er flot. Den er flot. Den er rar. Ej, til Saragussa. Mange tak. Du har fået to. Har jeg fået to? Ja. Ja, jeg har to på nu. Det er dig. Det er dig. Ej, til Saragussa. To, det er dig. God igen. Kasi si Mario sa akin, pisang nito. Tagus.